Krølle Charles, Krølle Charles er død. Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles drog bort. Jeg fik den her af en rigtig dejlig veninde. Man tror, det er en Beatles-pladesamling. Men det viser sig, at det er Beatles sokker. Og dem tager jeg gerne på, når jeg skal ud og optræde. Det er så fra et album, der hedder Yellow Submarine. Så de er ret smukke. Men vi er jo også til musik her i butikken. Den her har en speciel historie, fordi det er min mester, som jeg kalder ham, min mentor og mester, Stig Møller, som var med til at lave et meget berømt band, der hed Steppeulverne. Han har håndmalet den her i 70'erne. Men jeg har ikke fået den af ham. Jeg har fået den af en anden guitarist, der hedder Henrik Bauer, som spiller med et Kim Larsen Gasoline kopiband, der hedder Peter de andre kopier. Den er jeg meget, meget glad for. Fordi jeg har kendt Stig Møller, siden jeg var 14 år. København sidste original. Død på almindeligheden i går. Under temmelig trange kår. Charles Andreas Petersen. Det var også ham, som de alle sammen kaldte for Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles er død. Og det er så her gamle avisartikler. Og der har jeg skrevet en af mine sange, som du måske kommer til at høre i dag, der hedder Krølle Charles, ud fra en af de her artikler fra 1929. Det er meget vigtigt, at vi har vores historie med os for at kunne forstå vores nutid. Og for at kunne komme godt afsted med os selv ude i fremtiden. Vi har et ansvar, synes jeg, her i livet for at blive klogere. Det var samme. Alle aviser, de skrev om sig. Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles er død. Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles drog bort. Lige at sige Storm P her, det kan man se. Men det er så Storm P også. De skal altid lave noget sjovt. Jeg har ikke fået mit skilt op endnu. Så kan vi jo lige gå herind. Og det første, der jo rammer ens øje, det er plakat af en utrolig smuk gut. Jeg spillede et koncert her i lørdags. Sådan virkelig intim koncert. Det er anden gang, jeg gjorde det. Hvor jeg spiller helt akustisk og fortæller historier. Og så det kræver lidt af lytteren, at man kan ikke sidde og snakke under, fordi at så går det lidt i vasken det hele. Men det har jeg stor succes med. Storytelling og så spille nogle sange. Det første, vi støder på her, jo, det er jo en plakat med cover til Steppeulvene. Den legendariske plade, der hed Hip, som kom i 1967, og som bliver betegnet som den første dansksprogede originale rockplade. Stig Møller spillede guitar, Preben Devanché på trommer, Søren Sejrup, som også blev kaldt Søren Bøf, spillede bas. Hip-pladen betød, at vi fik danske bands som Gasoline, Knacks og mange andre, der blev kolossalt store op igennem 70'erne og 80'erne musik Danmark. Hvis vi går herned, så er det mig og, hvad kan man sige, den store poetiske mester i mit liv, Leonard Cohen. Og jeg havde lige 5 minutter med ham, og det var en kæmpe oplevelse. Og ja, vi blev så også fotograferet sammen, og han er den mest pragtfulde sjæl, ydmyg og smuk, og ja, det var et meget smukt møde, som jeg er meget, meget taknemmelig for. En syngende skål, og den bruger tibetanske munke og i det hele taget folk, der mediterer. Den her specielle bowl, den har jeg fået af en hellig mand, som jeg lavede noget musik med
i Indien. Kommer man i kontakt med lyden af universet, som er sådan en dyb brummen, en uge. Så nu kommer vi lidt tilbage. Hvad har vi flere effekter her? Her har vi... det er mig og Thomas Bo Larsen, som er en dansk skuespiller. Jeg spillede hans dobbeltgænger i et teaterstykke, som er lavet af Line Knudsen. Det hedder Først bliver man jo født. Og det var på et teater, der hed Dr. Dante. Og så fik jeg en søn i 99, og han hedder simpelthen Dante, efter jeg var på det teater. Dante er jo en gammel italiensk forfatter, der blandt andet lavede et episk værk, der hed Den guddommelige komedie. Dante Alighieri fra Firenze. Så alting har en historie, og alting har en baggrund. Det her, det var fedt. Vi spillede 50 forestillinger. Her har vi så meget Stig Møller. Jeg er også helt ung. Der er jeg hans manager. Jeg blev hans manager fra jeg var 15 til jeg var en 17-18 år. Og her er vi så et eller andet spillested og blev fotograferet sammen. Så musik har altid fulgt mig, men jeg begyndte først rigtigt at spille seriøst, da jeg var 19-20 år. Så jeg kom meget sent i gang. Det var 2 vers af den. Det sidste, det må du så have til gode. Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles er død. Krølle Charles, Krølle Charles, Krølle Charles drog bort. København sidste original. Død på almindeligheden i går. Under temmelig trange kår. Charles Andreas Petersen. Det var også ham, som de alle sammen kaldte for.